Hej, jeg hedder Kalle, jeg er 35 år gammel, og jeg får allerede skolelærer på Birkerød Skole. Jeg går meget op i mode, derfor bruger jeg meget tid på at kunne matche mine sko og sweater bedst muligt. 10-4 talpiger. Jeg går meget op i mine haver, og hvis du skulle på date med mig, så skal du have styr på din busk. Hvis du kommer på date med mig, kan jeg byde på et glas te. Hvis du er heldig, så kan jeg måske også byde på lidt bobler. Dags, mit navn er Kasper. Jeg er 30 år gammel. Jeg kommer originalt fra Jylland, men jeg arbejder på Djævleøen og sådan noget shit. Jeg er faktisk også uddannet læge. Fuck. Det er faktisk ikke. Det er sgu lidt træls, at der ikke er mange køer på Sjælland, men jeg har faktisk fundet et kospot lige ved siden af skolen. Lige ved siden af arbejdspladsen altså. Hvis du ikke kan finde mig i frikvartererne, så er det her, jeg er. Jeg føler sig jo næsten hjemme. Så hvis du vil på date med mig, så skal du være klar på at vælte nogle køer. Vi kan også finde ud af, at jeg lige river i dine øver. Shit, de har rejst sig op. De er sgu aggressive. Shit, løb. Hej, jeg hedder Lykke. Jeg er 30 år gammel og arbejder på Birkerød Skole. Men jeg hader børn. Jeg elsker at nyde iskold Pepsi. Det er lyden af lykke. Hvis du vil på date med mig, kan du så lægge den fucking telefon væk og prøve